Velkommen til alle sammen. Endnu en video her på Sikken Kanal. Der er ikke lige råd så meget ud her på det sidste, det beklager jeg selvfølgelig for. Mest af alt fordi jeg lige har været presset med main kanalen. Men jeg vil starte den her video med at sige og lave lidt reklame for, at Football Manager kommer jo snart sådan, officielt kommer Football Manager 2022 ud her om 2 dages tid. Og der kommer jeg til at starte en ny serie med Football Manager. Jeg håber jeg kan køre det daily. Nu får vi at se, det er ikke noget jeg vil garantere, men det er det jeg vil gå efter. Så ja, det bliver måske ikke lige præcis om 2 dage, at den røg ud serien, men om en 3-4 dage, 5 dage, så skal I nok regne med, og så er vi nok i fuld gang med ny Football Manager. Så der begynder der at komme en masse content her på kanalen, plus selvfølgelig videoer ved siden af, som den her, hvor vi i dag skal kigge på de mest dramatiske og emotionelle fodboldkampe i fodbold. Og der er faktisk på en part 1 og en part 2, så jeg tænker måske bagefter, så kan jeg optage direkte part 2'eren. Så kan jeg lægge den ud på et andet tidspunkt, hvis I tager godt imod det her. Der er i hvert fald link ned på beskrivelsen til den originale video. Og ellers så ikke så meget at sige. Lad os springe ind i det. Hvis I kan lide content, så husk selvfølgelig smid et like. Subscribe, hvis I er ny. Lad os komme i gang. Vi siger 3, 2, 1, afspil. Kom over. Lad os se, hvad for nogle kampe der er. Der er selvfølgelig den klassiske med Agüero. Den kunne man godt forvente af dig. Der er noget Ajax her, som kunne gå både medvind og modvind i forhold til deres Tottenham-kamp. Vi starter VM 2018 Belgien mod Japan. Hvor Japan kommer de foran 2-0, mener jeg der. Det er en dag 48. minut, de er foran. Det vil sige, at der når at blive scoret, ja, som sagt, 5 mål her. 4 mål mere ud over det der selvfølgelig. Og ja, de scorer kraftigt 2-0 i 52. minut. er det nok? Jeg mener, det er en knockout-kamp det her. Og det er ikke bare en gruppekamp, men jeg er ikke sikker. Ikke helt sikker. Vertonghen 69. minut. Ja, det er jo sådan helt afsindig godt hittet ind. for at sige det mildt. Hold da kæft. Og jeg mener, deres sidste mål, Belgien, er rigtig godt. Fellaini, klassisk Fellaini, selvfølgelig. 74. minut. Og ja, så skulle de tage ekstra tid eller andet, men så scorer de jo så, hvor det er Chatli eller andet, der får scoret i de døende sekunder. Jeg tror, den kommer her. Det er ret godt spillet. De bruger en, lægger noget, og så er det sindssygt lavet Lukaku derinde. Bang, hopper lige over, og så scorer de. Det er eddermame vildt. Ja, så er der den klassiske, som vi alle kender. Men de fleste har jo kun måske set målet, de har måske ikke set hele kampen her. Så hvor det faktisk ligner, at de kommer foran min sandten City. Jeg har set den her kamp på et tidspunkt af highlights, men jeg kan faktisk bare ikke huske det. Men ja, de må jo så komme bagud 2-1 nu, lige om lidt. Lescott med en kæmpe fejl, Cisse. Det er også godt banket ind. No chance for Joe Hart. Så er de flyvende. Det er meget automatisk motiveret QPR, fordi de sådan kan ødelægge det for nogen, at de bliver mestre. Og de får da også score her. Yep. Puh, her. Dzeko kommer op 2-2. 92. minut. Det er 92. minut, de får. Oh my days. Og så har det jo været 94-95, de går op og score. Ej. Det er altså, jeg er bare stille, fordi det er gåsehud, det er direkte gåsehud, sådan, holy fuck. So watch it. Ah, det er så vildt. Ah, det er så vildt, ja. Ja, jeg blev lige nødt til at være stille der i nogle sekunder, sorry, men det er simpelthen bare lige præcis det der moment der, det er fuldstændig sindssygt. Vi er Real mod Barca. Det er ikke så lang tid siden der, men lad os se. Barca 1-0 efter 12 minutter. Men kommer de så bare bagud, eller hvad? Fordi der er jo trods alt et billede af Suarez, der jublede, så jeg gætter på, at det er Barca, der lukker comebacket, og ikke via Real, men jeg kunne da tage fejl, eller hvad? 16 minutter foran 2-0. Går det så galt for dem nu, eller får de faktisk bare score flere mål? Det gik galt for Barca forladen. Åh, her mod hvad? Celta Vigo, tror jeg det var. Pua. Ja. 2-1, lad os se hvad der sker. De kommer på 2-2 i 50. minutter er det jo så. Hvad? Åh, til stikken.
Ja, smart lavet spiller nu, hvis det er mere. Så fair play. Bota til 3-2. Yikes. Big yikes nu. Bliver det så også 4-2? Det gør det vel. Det skal det vel gøre. Det gør det i 80. minut. Det er så tæt på, om Titi når den. Gør han dog ikke 4-2 i 80. minut. Og så er det jo Messi på frispark. Selvfølgelig er det det. 4-3 i 90'erne. Okay. Og så er det Suarez. Ah, der har jeg set det her mål, ja. Det har jeg faktisk set. Men vild kamp. Vild kamp, vild kamp. Hvis det havde været foran 2-0, bagud 4-2, 4-4. Det er ikke 17-18 sæson der. Nej, det er jo så 15-16 sæson. Jeg skulle lige til at sige, 17-18, nemlig, der lavede vi jo også... Eller der var det bare en, ja, det var bare en vild kamp generelt. Ja, det er ikke også den her Giroud egentlig laver et okay decent mål, mener jeg. Gør Firmino så også der, kan man sige. Så det går lige op. Fed quality. Ja, Anfield kamp. Vi skal snart på Anfield. Altså, rigtig Arsenal i nu til dags. Vores næste match, eller vores udover Watford, jo, som vi spiller mod i dag. Ja, det er godt mål, der. Så vores næste kamp efter landspausen på Anfield, og det kan jeg bare ikke lige magt lige nu. Det kan jeg ikke. Men vild kamp. Det der, det var en vild kamp. Og der er den også City mod United. Bang Company. Ej, hvor er det sindssygt hit. Altså, hvor er det sådan utrolig meget kraft, han får på den. Det er helt vildt. Hvad det er, det er også i 17-18 sæsonen, har jeg lyst til at sige. Hvad det lige ligner. Eller er det 18-19? Nej, 18-19, der må Smalling allerede være i Roma. Jeg tænker, det er 17-18 det her. Ja, det er det også. Det kan jeg se på støvlerne nu. 2-0. Eller hvad? Nej, prøv lige at... Hvis de der støvler der, er det så 18? Det bliver 20. Alexis Sanchez er der dog. Så jeg har lyst til at sige, det er også i 17-18. Fordi han tog vel afsted i januar 18. Gjorde han? Jo, det må jeg gjort. Ej, okay, jeg skal lave med Tom snakke nu om det, men det er bare... Ja. Lukaku er der. Jeg bliver ved med at tænke på det der. Ej, vent, det er 17-18. Nu er jeg faktisk sikker. Nu er jeg sikker, det er 17-18 sæson. Fordi jeg kan huske, hvilken trøje United havde i 18-19 sæson, mener jeg. Så. Nå, Ajax mod Bayern. Lewandowski for score. Åh, her. Skal han vinde Ballon d'Or? Skal han gøre det? Er det fortjent? Tadic. Der går dog nogle rygter pt på, at Messi sådan ikke var til træning en af dagen, hvor han ikke var skadet, og han har lige barberet sig, og bla bla bla, og så kører der sådan nogle teorier med, at ja. Om han ikke har været nede og få taget nogle billeder til Ballon d'Or. 2-2 i 87'erne, og hvad enten 3-2 til et af holdene. Hvem er det så? Det må være Bayern. Ja, det er det kraftede med. På udebane. Stakkels Ajax-fans. De har oplevet en del, de Ajax-fans. Skal vi ikke bare sige det sådan? Det er... Pua. Nej, vent. Oh shit, jeg havde glemt at se, hvad resultatet endte. Oh. Wait, der sker ikke mere nu, vel? Den endte bare 3-3. Ja, okay, godt. Jeg skulle lige til at sige. Nå, det var den. Første part i hvert fald, så kan det være, at bagefter jeg reagerer direkte på en par 2, det ved jeg ikke. Men fede kampe, jeg tænker stadig, der mangler i hvert fald en par 2, som nok kommer der noget Tottenham mod Ajax og så sådan lidt af hvert. Men jeg synes, det var fedt at se, og jeg håber også, at I synes, det var fedt. Det var lige en chill video, lige at vende tilbage med. Men som sagt, der kommer Football Manager inden for næste par dage, så det skal vi være klar på derude. Hvis der er andet, I vil se ud over det på sengkanalen, ud over reaktionsvideo, ud over Football Manager, quiz og historie, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så må jeg fortsat god dag derude, god søndag. Ja, smid like, hvis du vil mere, subscribe, hvis du er ny. Ha' en fortsat god dag, smukke mennesker. Vi ses. Hej.